men faktisk er der et skrig, som er så godt, at det er blevet genbrugt utallige gange. Her kommer nu den utrolige, men sandfærdige historie om Vilhelmsskriget. Det er en kunst at levere et godt skrig. Nogle filmskrig er bedre end andre. Men et skrig er bedre end de fleste, The Wilhelm Scream. Filmhistoriens måske mest berømte skrig optrådte for første gang i en film i 1951, og efter premieren gemte lydfolkene optagelsen af skriget. Nu kunne det bruges igen og igen, og det blev det, for der var noget helt særligt over det klagende dødsskrig. Skriget blev døbt The Wilhelm Scream, og i 50'erne og 60'erne blev det brugt i mange af Warner Brothers' film. Lydfolkene hævde det frem fra arkivet og brugte det for eksempel i filmen Them fra 1954. Man kan tydeligt høre det, hvis man lytter godt efter. Efter nogle år blev skriget glemt, indtil en ung lydekspert faldt over det. Amerikaneren Ben Burtt havde undret sig over, hvorfor skuespillerne altid skreg på samme måde i mange film. Og da han i 1977 blev hyret til at stå for lydeffekter i den første Star Wars-film, begyndte han også at bruge det berømte skrig. Burtt brugte skriget i mange store film i 70'erne og 80'erne. Det er med i alle de tre oprindelige Star Wars-film. Det er også med i de tre første Indiana Jones-film. Og i eventyrfilmen Willow kan man også høre skriget, hvis man lytter efter. På den måde blev skriget både Ben Burtts personlige aftryk på filmene, og det blev samtidig en hyldest til de berømte film, det har medvirket i. Siden har andre taget skriget til sig. Instruktøren Quentin Tarantino har brugt det i sine film, blandt andet i den første Kill Bill fra 2003. Og det har været med i en lang række tegnefilm. Ingen ved med sikkerhed, hvem der indtalte det berømte skrig for omkring 60 år siden. Men The Wilhelm Scream lever i bedste velgående. Det har til dato været med i omkring 150 spillefilm. Så lyt efter, næste gang skurken falder af hesten eller helten bliver skudt ned. Måske er det ikke ham selv, der skriger. Måske er det The Wilhelm Scream. Selv i Avatar.